Sebastian Jørgensen, en hektisk uge. Slutter med en hektisk kamp her i Vejle, dog med 3 point. Lidt over på kampen. En meget bølgende kamp, synes jeg, som går frem og tilbage, hvor først så kommer score vi, så score de, og så videre. Ja, en lidt underlig kamp, synes jeg, hvor det bølger frem og tilbage med mål i begge ender og kaos med, hvor man skal stå og vente i længere tid og så videre. Men bare dejligt at kunne tage de 3 point til sidst. Ja, der bliver en lidt hektisk periode i første halvleg, hvor jeg tror, der bliver scoret 4 mål på 10 minutter. Hvordan oplever den periode af kampen? Ja, men intens. Altså, det var sådan lidt... Nu bliver jeg glad for at score til 2-1, og så går der ingen tid, så står den 2-2. Og det var på en standard, hvilket vi er utrolig ærgerlige over, og ingen kan se mål på. Men ja, det var en intens kamp, og det bølgede frem og tilbage, og der kunne også sagtens være blevet scoret flere mål. Jeg skulle også selv lave en mere, men vi er glade for at stå med, som sagt, de 3 point til sidst her. Og du kommer selv på måltavlen 2 gange. Hvordan er det at få scoret 2 mål? Det er en dejlig følelse. Det er noget af det, jeg er med for, det er at lave mål, og det lykkedes i dag. Og jeg blev spillet rigtig fint op af min holdkammerat i dag, og så får jeg prikket vind, så det var bare dejligt at score igen. Og så som sagt været en lidt hektisk uge med 3 kampe. Nu slutter vi ugen af med en sejr. Hvordan er det at slutte af på den måde? Det kunne rigtig være bedre, tror jeg. Det var ligesom det, vi lige havde sat næsen op efter. Nu skulle vi komme videre efter det her pokalexit, og så nederlag til AGF. Så dejligt kunne få rejst os og tage 3 point med Vejle, og så endda lave 4 mål. Det var bare skønt. Og så venter Nordsjælland i næste uge. Hvordan ser du frem på den kamp? Det bliver endnu en fed kamp. Det synes jeg, alle kampe er her i Superligaen. Og det er et hold, der gerne vil spille fodbold ligesom os. Så jeg tænker, det bliver en fed kamp at spille med 2 hold, der er frem i banen og spiller noget god fodbold. Så ja, ser jeg frem mod.